Sig det hele til Emil. Han har også fire aspect. Så! Jeg sender pil efter ham. Ramte oh, ramte ham. To gange, jeg skudder ham. Hold da op, Chris. Der er en til. Ja, Spy er her. Hold op. Spy, han sikrer det hele. Jeg rammer ham. What? Jeg fik den. Jeg fik guldet. Jeg dræbte den. Ja, jeg fik ham. Jeg fik den ene. Jeg fik den ene. Oj. Oj, Spy, han løber. Så. Jeg kan ikke se ham. Okay, vent, bare lad ham løbe. Det går nok, det går. Hold nok. Op. Vi skal ikke få en masse ting her. Sindssygt. Jeg har fået mega mange svampe. Ej, hvor er det sindssygt. Okay, lækkert. Jeg har fem af hver. Fem af hver? What? Jeg har 10 røde og 5 brune. Okay. Det skal vi have craftet. Lige nu. Ja, jeg sætter crafting tape der. Boom. Okay, de gør ikke så meget regeneration. Okay. Gør det ikke? Ej, hvorfor knurrer den der? Pas på. Den knurrede af mig. Jeg blev lige... Ja, det var shit. Hvad er det for noget? Okay, ja. Kan du kan lige craft de sidste her, så har du også to, okay? Okay. Hvad? What? Jeg har mange... Ej, har du... Jeg kan også lave golden apple mere. Shady, ja, han gemte lige nogle golden ingots. Ej, tusen tak. Bare han regener, han spiser golden apple, kan vi se. Okay. Ja. What? Det er vildt. Vi laver skåle, og så tager vi svampe, og så putter de der blomster ind. Suspicious stew. Sådan der. Hold da op, mand. Okay. Ja. Væk med det der. Okay. Ro på. Vi skal lige få alle i tempo her. Hold da op. Ja. Men det giver ikke særlig meget regen, som jeg lige troede faktisk. Han har også gold ingots. Shady, han har gold ingots. Hvordan har han fået det? Nether. Ellers er de der portalkister. Nå ja, rigtigt. Jeg skal se her. Lægger lige det der suppe noget sammen. Bum bum. Og min pil, jeg er stadig 2. Best friends forever. Oh nej, Emil! Der ligger ikke nogen knogle her, vel? Nej, det tror jeg ikke. Snibbold, der havde Shadys. Ej, hvor sjovt. Men vi nakkede Mr. Spyplans holdkammerat og Team Mills. Ja. De er altså solo lige nu. Og ej, hvor mærkeligt. Judex og Emil Trier er der stadigvæk. Så det, vi skal være forberedt på, det er jo måske nogle potions. Fordi at de har jo været i Nether. Ja, eller rimelig gode enchanted ting. Ja. Ej, jeg tror jeg simpelthen ikke, de har skaffet potions. Altså, det ville jo være for sindssygt. Men hvis de har fundet Bastion... det ved jeg ikke. Ja. Det ville jo også sygt. Alt for sygt. Hvis de har fundet Bastion. Eller, jeg har 3 kills, og hvad, har du også 1 kill? Ja, jeg har 1 kill. Ej, hvor er det sindssygt. Og nu kommer borderen her, men vi skal faktisk... Ja, den der... Men vi skal den her vej. Du ikke trykke, vi skal løbe den her vej her? Den over, jo. Tror ikke Spy, han er løbet den vej? Jo. Altså, det kunne godt tænkes, vi skulle prøve at se, om vi kunne lede lidt efter ham. Okay. Fordi altså, han er jo regen fuld op, så han er sikkert endnu mere. Okay, den der stew der, den giver 1,5 hjerte. Ikke mere end det. Okay. Så ved du det. Ikke lige så OP, som jeg troede. Nej, okay. Det er stadigvæk okay. Ja. Men hvad skete der for? Shady har manglet bare de der blomster. Og så kunne han jo have lavet dem. Det var bare det første, vi tog. Første episode. Ja. Så var det det første, vi fandt og tog. Jeg er spændt på, hvor meget liv han havde. For jeg lavede alligevel sådan en helt charged arrow med power 2 boot, der ramte ham. Og det bare afslutter mig fuldkommen. Jamen, jeg ved heller ikke, hvor mange... Jeg ved heller ikke, hvor mange liv ham der... hvad hedder det her? Spyplans holdkammerat havde. Hvad hed han? Nej. Fat Bricks? Jeg tror Bricks, ham og, hvad hedder det, de to, altså Shadys og ham den anden, de fightede, tror du ikke også det? Jo, det tror jeg. Shadys blev jagtet af, med Spider-Man, for han kastede jo snebolde væk fra sig. Det er rigtigt. Det kan godt tænkes. Ja, ved du, lad os bare komme væk fra de her træer her, fordi vi kan bare blive trapped eller et eller andet dumt. Ja, god idé. Ja. Kan der være? Altså, man tænker nok, at de vil være ude i plains, men hvis de gider kæmpe, så er de nok ikke ude i plænen. Nej, så er det under jorden eller et eller andet. Ja. Okay. Jeg tror bare, der må være nogle over i skoven, hvor vi lige har været. Ja, måske der er nogen over at loot foxes og deres ting. Eller nej, de er despawner. Ja, de er despawner og sådan okay hurtigt, synes jeg. Ja. Jeg står derovre, hvor vi enchanted og alt det der. Jeg kan se dig nu. Okay. Man skal altså også forholdsvis tæt på hinanden for at kunne se hinanden.
Du kan se, at sådan noget player render distance, det forsvinder ret hurtigt. Oh. Oh, pas på. Hvad sker der? Jeg fik bare en kæmpe lagspike, hold op. Oh. Oh, der! Oh, spy! Mig. Der er en spy plant! Jeg sender en pil over på ham. Han er ude! One shot! Oh. Ej, jeg har 9 golden apples! 9! Ja. Og jeg kan lave masser af supper. Jeg kan lave masser af supper, og der ligger også alt muligt guld dernede. Ja, ja. Okay. What? Oxidase, jeg har næsten stack af dem. Hvad kan jeg smide her? Nej, hvor er det vanvittigt. Hvad sker der? Altså, han havde 21 guldårs. Altså, hvorfor har han ikke lavet det om? What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, og han var ude. Dupper. Jeg spiser bare lige nu. Altså, mange liv havde han? Altså, det var en power 3. Ja, jeg tror, de skader alt for meget buer i den her version af Minecraft. Det er helt sindssygt. Tog du alt det der guld, der lå der? Ja, det gjorde jeg. Jeg skulle lige tænke lidt. Der sker simpelthen så meget lige nu. Det der er lidt sjovt, det er, at det der med spillerne, man skal sådan okay tæt på hinanden, for at man lige pludselig skal se hinanden. Så lige pludselig, så er vi også bare dukket op lige siden af spyplan, og han har ikke kunnet på lang afstand. Ja, der er virkelig lav vinter, eller hvad man siger. Mange golden apples har du? Jeg har 4, og jeg har mega mange suppe. Værsgo, tag den der. Ja. Nice. Kan du give mig en suppe mere? Ja, du får lige en suppe. Tak. Jeg mangler brune svampe for at craft flere. Åh nej, nu kommer zonen. Ja, det gør den. Oj, der er noget nether build derhenne. Okay. Det må være dyrtig til dem. Ja, giv mig lige 2, så får jeg lige den sidste. Jamen jeg står bare lige hurtigt. Jeg løber bare lige hurtigt frem og tilbage her. Okay. For at miste mad. Ja, har du et æble? Ja, jeg har 4. Smid lige ind. Kom nu, jeg vil miste mad. Okay, måske skal jeg også lige gøre det så. Det er nok meget smart. Lige få sådan fuld HP. Jeg synes ikke, det virker det her. Nej. Men ellers så burde vi bare bruge de der absorption nogen. Ej, okay, de bygger sig rigtig højt op. Okay, vi skynder os over, så vi kan skyde dem ned. Kan du se det? Ja. De har bygget ud af træ. De har bygget ud af træ. De kan bare på bjerget her ved siden af os. De kan jo ikke se os. Lad os gøre det. Så vi kan bare lige bygge os op her ved siden af. God idé. Så taktikkerne, de er altså top. Har vi 7 kills nu? Jeg har 5, du har 2. Ja. Så kommer vi op til en masse lana her. Ja, det er lana okay. Gutterne. Oh, oh, pas på! Oh, løb. Oj, sindssygt. Okay, lad os bare lige trække os lidt her. Hold op. Jeg spiser en stue. De står bare camper der. Nej. Ej, hvor er de stacked med diamond. De er mega stacked. Hvad sker der? Hvad er det for noget mærkeligt build der herovre? Der er en eller anden, der bygger solo. Det må være teamet. Ja, det må det. Ja. Sådan, jeg ramte lige Judex en gang. Sindssygt. Ej, de er jo sindssygt gode ting. Hvad sker der? Ja. Vi skal nok ikke fight dem der. Altså sådan... Jeg ved ikke, om jeg bare lige... Er det her 0-0? Åh, oh, det... Nej, pas på. Se dem i... Kan du se dem i F5? Ja. Jeg skal bare lige nej. Okay. De har ingen bue. Zonen presser dem ned. Husk, de har ingen bue. Skal vi ikke stille os på den anden side af Team L, så han er i midten og... bare for at være ekstra nederen. Ja. What, de her vilde ting. Altså, de er jo... Jeg troede, vi var stagt. Altså... Ja. Oj, zonen blev ikke mindre nu. Nej, det gør den ikke. Ja, Timel, han står bare og hygger derovre. Er det build battle? Sådan noget. Jeg synes da, han er værd. Altså, det er jo sådan en, hvem kan bygge den fedeste UHC-base-video? Han står der, han har kun iron gear. Nå, lost. Ej, det værste er ikke, altså... Ah, okay, jeg tænkte på, at man kunne sætte ind til den, men han bygger med netherrack først. Ja, det tror jeg også. Prøv at tænke, så har han været i nether. Ja. Så... Okay. Hvad gør vi her? Altså, det er lidt tricky. Vi har begge to fuld HP, har vi ikke? Det har de andre ikke. Jeg har 7 golden apples, hvor mange har du? 8. 8, ja, og jeg har over en stack pile.
Så den her, den kører vi long range. Ja, vi har virkelig ja, de meget har healing. Ingen, de har ingen ja. Pil. Så vi vinder på at have mega meget healing. Ja, ja det er planen. Ja. Laustan skyder efter os, eller hvad? Ja. Nej, prøv lige at se om. Skyder han? Nej. Han står og croucher derop. Oh gud. Det var tæt på at ramme. Okay, vi skal ikke spille pile på ham i hvert fald. Det er den værste. Ja. Det er ikke særlig godt, at den ikke shrinker længere, fordi det der med skybases, det er meget nemt lige pludselig. Ja, lige præcis. Ja. Ej, men tænk, vi har 7 kills. Ja. Har vi ikke det? Så har vi ikke nakket alle? Jo, vi har nakket nogen. Ja, det tror jeg også. Der er ikke nogen af de andre, der har været. Okay. Ej, vi har været lidt onde. Jakob, jeg ved ikke, om vi skal prøve at komme op på bjerget og få high ground. Jamen... Ja... Enten skal vi gøre det, eller skal vi vente på, at de kommer ned. Jamen, tror du nogensinde, de kommer ned? Det er ligesom det. Det er bare, vi har buer, så vi kan sindssygt high ground. Ja. Husk, borderen ikke bliver mindre. Ja. Ja, det er bare mærkeligt, vi kan ikke se dem. Vi skal tæt på... For ja, jeg ved ikke rigtigt, hvad vi kan gøre. Nej. Jeg har bare heller ikke lyst til, nu når vi har brugt så lang tid på så meget healing, og bare løbe op og risk det for fight. Ja, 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 bare sådan dø og fall damage. Det vil være så trist. Ja. De står deroppe. Ej. Jeg kan ikke rigtig ramme den. Nej. Hvad med, har du noget, har du noget flint eller fædre, så kan vi da bare gå i gang med at lave det, altså. Altså, jeg har et stykke flint og en fjerde der, smider lige, og en pil. Hvor mange piler har du? Jeg har en stack. Hold op. Ja. Ja, okay. Perfekt. Ej, altså... Så du, Judex havde fuld diamantgear? Og jamen, Emil er mange. Jo, det tror jeg. Kom, skal vi ikke prøve at bygge, eller sådan gå lidt rundt her? Jo. Oh, de kan ikke se os langt væk fra alligevel, så... Nej. Det giver ligesom en mulighed for at angribe bagfra. Det ser godt nok grimt ud, det her lavse bygge. Sorry, men det er godt nok grimt. Ja. Det er ikke helt yndigt. Altså, er de ikke gået ned? Altså, vi kan tænke, har du flere bøger eller noget, vi kan enchant? Det skulle være det. Ja, jeg crafter her. Værsgo. Jeg mangler på 2 på hjelm, nemlig. Okay, kom. Hvis vi bare skulle lave et eller andet. Jeg lever 3 nu også. Jeg er level 8, så jeg tager lige og crafter bøger. Der. Der. Sådan er. Hvor mange bøger skal du have? 2? Ja. Yeah. Sharpness på en bog kan jeg få. Kan du ønske at enchant en protection bog? Ja, jeg kan prøve. Jeg får bare lort lige nu. Power, sharpness, piercing. Jeg får virkelig ingenting godt. Protection. Jeg har protection. Jeg har også protection. Okay, så tager jeg lige og smider protection på min chestplate. Sindssygt. Jeg har fuld prot 2 nu. Sharpness 3, fire aspect 1. Jeg mangler prot på mine bukser. Det er det eneste. Okay, men det skaffer vi lige. Jeg har bare ingen levels. Nej, men vi kan bare lige mine lidt. Det er dig. Ja, jeg skyder på dem. Altså... Oj, okay, Judix, han pusher mig. Oj, kan jeg godt se. Så, nu! Jeg rammer dem også. Pre-gap, hvis du ikke har. Ja, det har jeg gjort. Husk, vi skal bare poke dem, og så løbe tilbage. Okay, lad os flygte. Lad os lige komme lidt tilbage. Gå efter Emil, eventuelt. Ja. Ej, ej! Nej, jeg Emil er trapped dernede. Nej, jeg satte ild til Judix. Ja, jeg fik Judix! Så! Jeg satte ild til Emil. Han har også firespect. Så! Jeg fighter ham. Dræber ham. Sådan der! Sindssygt! Jeg skynder for dig, Emil. Hvor er det vildt, det her, Jacob? Hvor er det vildt. GG. Og lavst i chatten. Ej, endnu en Andre. Ej, man bliver helt nervøs.
Fire Sway, jeg har fået, mand. Jeg ryster helt. Ej, hvor var det godt kæmpe Judix og Emil også. Ja, hold da op. Øj, en kamp. Ej, jeg skader meget, mand. Jeg har alt for meget healing lige nu, det er helt unfair. Ja, ja. Her, der er nok til sko. Okay. Det der, det er... Du risker det hele, Fest. Han har en bue. Det skal du vide. Ja, han har en bue. Vi tager jo bare og fylder bunden op med vand. Pas på. Ja, han har en bue. Okay, fyld bunden op med vand. Altså lige nedunder. Nå ja. Vi laver swim. Okay, hvem kan bygge den flotteste swimming? Hvem kan bygge det flotteste vandland? Så, ja. Nu begynder det. God idé. Hans opmærksomhed. Bare skyde lidt på ham. Sådan der. Hvor kigger han hen? Jeg kan ikke se ham. Hvor er du, Laust? Så. Sæt ild til det. Ja, jeg sæt ild til det. Og bombe! Så er der altså ild i det. Jeg håber, det spreder sig ordentligt. Ja, det håber jeg også. Det tager lidt tid. Ja, jeg ramte ham. Gjorde det? Ja, han mistede 3 hjerter af det, tror jeg. Jeg har kun 8 pile tilbage. Åh, nej. Jeg kan heller ikke rigtig... Ups. Ej, jeg har heldigvis healing nok. Nej. Har han set mig? Hvor er du på vej hen? Jeg klatrer op. Lidt op der. Jakob, pas på. Pas på. Ellers så må vi begge to prøve at klatre op, og så bare håbe på, at vi lander i vandet. Ja. Jeg tror, han er stedig nok til ikke at komme op. Jeg ramte ham. Kom så. Ej, hvor er du vild. Se her. Han bygger ud. Jeg rammer ham. Ej. Vi kan skyde på kanten af bloksene, så burde vi godt kunne ramme ham. Der er så også ild op på vej op til ham. Lost! Altså, kom her. Jeg har ikke flere pile nu, nej. Ej, jeg har 14. Han kaster dem snibbold. Har du en masse cobblestone eller noget, du kan kaste til mig? Ja. Så skal jeg til at bygge en træ. Nå, okay. Ja, det gør vi, det er fint nok. Jeg håber, du har vandspanden klar. Ja, men... Nej. Nej, kom her, Laust. Prøv at snippe lidt, det gik nok. Ja, vi fik ham! Sindssygt. GG. Jakob, kom ned og sidde mig. Kom ned og sidde mig. Hvad så? Sindssygt. Jeg har aldrig set nogen finde så mange diamanter før. Jamen, det kan jeg et eller andet. Ja, mega spil. Okay, så lad os lige samle. Hvor mange kills fik du? Jeg fik 5. Hvor mange fik du? Jeg fik 5. Der står jeg kun af 3 lige pludselig. Kæmpe nu. Jeg tror, jeg fik 20 eller et eller andet. Ja, det tror jeg også. Vi ruttede hele serveren. Vi kan også tænke over, hvor mange var med i alt. Jamen, jeg tror, vi ruttede. Vi har dræbt 8. Ja, så passer det med dine 3, ja. Det gør det. Ja. Ja, vi vil i hvert fald sige tusind tak til alle jer, som har set helt til slut. Og hvem havde egentlig taget troet, der ville vinde det her? Det kunne være meget interessant. Altså, det overraskede mig lidt. Altså, vi så Spy uden enchanted gear, Shadys uden enchanted, ja. Laust uden, og det var vildt. Og Mikkel og Foxy, det var vanvittigt. Det var så fedt, det var så fedt. Ja, virkelig. Ja, men husk, man kan hoppe ind på hinandens kanaler, og så kan man se hinandens synspunkt. Altså, I kan for eksempel gå ind på Spyplans kanal og se, hvordan det var, han døde til os. Og I kan selvfølgelig se på både Jakobs og min kanal, hvordan vi dræbte ham, og sådan med alle de andre. Så det kunne være lidt sjovt, hvis I hoppede rundt og ligesom kiggede på det. Og så er der ikke andet at sige, end vi ses næste gang. Hej alle sammen. Hej.